Jamen, jeg har kun ventet i 22 minutter nu. Det gør ikke noget. Oh. Er nu nummer 1 i køen. Yes, efter 50 minutter. Nu håber vi, de kan hjælpe mig. Jeg har lige siddet i kø til UC i over 50 minutter for at få at vide, at de breve, de har sendt til mig, var en fejl. Så det skulle jeg bare se bort fra. Det gjorde ikke noget. Hold kæft, hvor jeg er glad for, at jeg ikke har noget med UC at gøre mere. Hold kæft, et lorte fucking firma. Alle andre firmaer, jeg gør, eller alle andre, jeg sådan har haft noget med at gøre, de sender et brev, og så yder de en service. UC, der skal du bare, altså, der skal du sætte ind på deres hjemmeside, der så ikke fungerer, så du så skal ringe til deres kundeservice, som så fungerer ved at sige, at det er en fejl, det de har sendt ud. Hold kæft, børn. Så er vi på vej ned for at tage bussen, for at komme ind og have en Freja, som, ja, så ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad resten af dagen står på, men vi skal nok finde på et eller andet at lave i hvert fald, men lad os komme ned til bussen. Jeg kan sikkert aldrig finde rundt i her, hvornår jeg kan tage bussen herfra, deroppe og et andet sted, de rykker hele tiden rundt på det hernede. Fordi der bliver bygget og bygget, fordi jeg skal lave sådan en letbane, som er færdig over en milliard og kostede mange milliarder. Åh, det ved jeg faktisk ikke sikkert, men nu står bare mænd på bussen. Så det er. Den stoppede sgu der. Det gør den ikke fra i morgen af. Men så er det godt, at vi ikke skal have bussen her fra i morgen af. Jeg regner i hvert fald ikke med. Nu vil vi lige hoppe ind og købe noget til Freja. Noget mad, vi lige kan spise på vejen hjem. Og så noget drikkelse. Ja. Så er Freja hentet. Nu skal vi bare hjemad. Og så tror jeg, vi skal ud og nyde det gode vejr. Og spise is. Det er planen. Hvad, Freja, hvor er du på vej hen? Hvor er du på vej hen? Hvor tror du skal hen, du? Nå, hej hej så. De bliver så hurtigt store. Nu er væk. Kommer du aldrig hjem igen? Nå, så kom der ind, hvis du vil være her. Jeg troede, du var rejst. Så er vi i hvert fald kommet hjem. Så skal der laves madpakke. Jeg vil hoppe i bad nu. Nu har jeg lavet madpakke, lavet madpakke og alt det. Ja, så det vil jeg forordne nu. Lige hoppe i bad, og så vender jeg tilbage. Ren og fin. Så har vi været i bad, og er egentlig fin og klar til i morgen. Jeg ved ikke, hvad dagen mere byder på, om jeg lige smutter ud en gang. Fanger nogle Pokémon'er. Men jeg tror, vi slutter vloggen af her for i dag. Vi har fået ordnet det hele, og jeg vil simpelthen lægge mig til at sove her senere lige om lidt. Måske går jeg lige udenfor, men det er ikke noget, der er ved at se på, så lige gå en tur. Men jeg skal i hvert fald lige få redigeret lidt mere. Så skal jeg have en video klar til at spørge Kasper igen. Ja, men jeg håber, I nåede at se med i dag, og så ses vi i morgen tidligt, for vi skal op og i vuggestue og alt muligt.
Men vi ses i morgen i hvert fald. Tak fordi I så med. Hej. Nå, så blev jeg lige snydt. Så er vi slet ikke færdige alligevel. Det er vi stadigvæk. Jeg sætter ikke særlig meget lækkert. Det er egentlig bare fordi, jeg lige ville cykle ned i Netto, inden de lukkede, og så lige købe var det noget cola til i morgen. Så det var egentlig bare det. Hov, jeg skulle da. For helvede, mand. Wow. Shit. Sådan der. Yes. Nu er jeg lige kommet ned i Netto. Hvad så, drengerøv? Fuck, jeg er træt, mand. Og lige en wheel med der. Nå, hvad hedder det? Det blev lige til et par timer ekstra ud. Bare lige køre lidt rundt og fange lidt Pokémon, og klokken den er næsten 12. Så jeg vil gå ind og sove, fra jeg hun vågner. Eller vi skal i hvert fald op klokken 6:30, så der er den skrevet den der. Nå, vi ses i morgen i hvert fald, og tak fordi I så med. Hej.